Hej alle sammen, det er Hammond her. Når I kommer herind på den her video, så tænker I sikkert nok, hvordan man deltager i det her, eller hvordan man kommer med en video til det her studenternes Vlogs kanal. Og det er faktisk meget simpelt. Altså, I kan sende jeres video på hvilken som helst måde. Altså, I kan sende den via mail, altså via upload den på en eller anden mega-upload-link-ting. Og så, så link den på en mail, og så send den til mig på den her adresse hernede. Og så kan I sende en videorespons til en af de videoer, jeg har lavet her. Men jeg vil helst lave en specifik video til det her, fordi at så er det ligesom det hele samlet et sted. Men I kan bare i bund og grund faktisk lægge en videorespons til hvilken som helst video. Men jeg kan lægge den ud på YouTube på den måde der. Og så så kan jeg faktisk også lave en almindelig blog, hvor I kommer med jeres erfaringer og idéer, hvor I skriver det hele ned. Og så skal jeg nok lægge et link ud til jeres blog, hvis I vil det. Og så kan I også bare lægge en almindelig kommentar på hvilken som helst video, eller på selve kanalen. Det kan I også gøre. Nu tænker jeg, at I kan også... Den video, der I skal lave i går, den anbefaler jeg, at den er omkring 5 minutter lang, på grund af, at jeg tror, mange folk ikke helst vil se, at videoen bliver 10 minutter lang, og så tænker de, at det gider jeg ikke at se, eller sådan noget. Det bliver måske lidt kedeligt i længden. Men det bestemmer jeg selv faktisk. Altså, jeg anbefaler bare den 5 minutter. Men i bund og grund så godtager jeg alle former for links og videoer og sådan noget. Det bestemmer jeg selv, hvordan I laver. I kan lave det på den her måde, hvor jeg sidder og snakker. I kan gå udenfor og optage noget, eller tage billeder. Eller I kan bare lægge jeres stemmer ovenpå nogle videoer, I har lavet. Eller I kan jeg stemmer over nogle billeder, I har taget. Det bestemmer I selv, og dem skal jeg nok lægge ud. Eller I kan bare komme med jeres videorespons på det. Og de måder, I kan lave den på. Det, der er det specifikke krav for det her, det er, at I kommer med en eller anden form for erfaring, en oplevelse eller en eller anden idé til, hvordan det er at være studerende. Og her regner jeg med, at det er mest universitetsstuderende, sådan, der uploader videoer og kommer med links og sådan noget. Men I kan sagtens komme med videoer og links og sådan noget der, hvis I er i gymnasiet. Fordi at jeg har selv oplevet nogle ting i gymnasiet, som handler omkring universitetet, og dem skal jeg nok måske lave en video på. Og jeg kommer også selv med mine erfaringer til, hvordan det er at være studerende eller sådan noget, så jeg håber i hvert fald, at I vil komme med nogle links, og at I vil komme med nogle ting, som kan gavne for det danske ungdom, som er her, og som de, så de får lidt større horisont omkring, hvordan det er at være studerende osv. Men tak fordi I så med på den her video, og jeg håber, at I vil komme med nogle videoer eller links. Eller kommentar. Så, hej hej!